Den 31. i 12. til den 1. i 1. Godt nytår. Korset ved sværknappen. Ofret. Omgjort med Kristus kraftens sværd, taler tungen sandheden uden at sove. Det er natten for undsættelsen. Mysterium. Ridderen, stridsmanden med viljens lanse og erkendelsens sværd, hunden som symbol på lydighed ved hans side. Bag ham død og djævel. På et bestemt trin i erkendelsen fører et hvert forkert skridt hurtigere til fordærv. Sejren bliver tilkæmpet gennem det at være opfyldt af det guddommelige, af ansvarsbevidsthed og utrættelig trofasthed over for livets opgaver. Løven. Rigtig godt nytår. Rigtig god meditation. Rigtig god renselse og lydhørhed. Hej. Vi ses i 2025.